Vi voksede op, gled hen over årene, kiggede ud af fedtede ruder i rådne rammer. Kondens fortættet i dug på glasset, samledes i dråber, trak glidende spor nedover. En dag lirkede vi hasperne af, åbnede de skæve vinduer, så den gamle kit knagede, forstøvede, dryssede ud i luften. Enkelte ruder kunne kitten ikke holde fast længere, de faldt ned og knustes i baggårdens rungende tusmørke. Små ansigter blottede nysgerrigt kiggende, indsnusende morgenluft bag de rudeløse vinduers tomme øjenhuler. De tilbageværende ruder deltog igen i dagligdagens klaprende åbnen og lukken, sendte hastige, glidende reflekser af sollys hen over murstenene ned i gårdbundens skyggeverden, og igen var det blevet forår.